jeg ikke så noget mere. Jeg tror, han kommer. Nej, han kommer. Vi så ham lige meget. Hvor var han? Hvor kom han? Nej! Kan du se mig nu? Ja, nej, din kraft. Jeg er til at høre på marken. Hvad er det her for en skid? Jeg finder det dig? Nej. Var det bare en drøm? Det tror jeg ved det ikke. Hvordan er den så?